8. december, der ville jeg gerne vide, hvornår er det egentlig, jeg livestreamer? Sådan normalt i hvert fald. Altså sådan, jeg plejer at have sådan en fast dag. Og det plejer at være en gang om ugen. Så, hvornår er det nu, Heroen plejer at skifte? Der er en dag om ugen, der er jeg live ind på Komogvind. Hvornår nu det er? Hvis du kan svare på det, så skal jeg nok finde en rigtig dejlig præmie til dig. Og ellers må du nyde endnu en dag her i december måned.